nu skal vi jo introducere den her kanal, den her tv-kanal, og Authentic Joy tv-kanal, er det vi kalder den? Jeg tror, jeg lander på at kalde den for Gaiaversity TV. Gaiaversity TV. At Authentic Joy er jo konteksten, Ja. og Gaiaversity er jo ligesom institutionen eller rammen. Ja. Så jeg synes, det virkede mere rigtigt at ligesom have det som vores brand, eller vores ramme, kan man sige. Så det var Okay. det, der så det her, det er introen til Gaiaversity TV, kan man sige. Så kan du ikke, nu har du lavet de her smukke brochurer, som også introducerer Gaiaversitet-filosofien. Og nu har jeg jo kendt dig igennem 14-15 år efterhånden, og hvor vi har haft rigtig mange snakke om at udvikle blandt andet et åndeligt politisk parti og forskellige kontekster og rammer til, hvordan man kan arbejde med en kombination af både politik og åndelighed og samfundshealing og psykologi. Og det her Gaiaversitet, det er jo på en måde, som jeg ser det eller forstår det, et udgangspunkt til at skabe en ny form for institution, der kan skabe et levende fællesskab, hvor vi kan vokse og udfolde os på forskellige måder. Men måske med dine egne ord, du kan fortælle lidt om, hvad er et Gaiaversitet i din verden? Altså, et Gaiaversitet er en indvielsescentreret træningsramme, eller uddannelsesinstitution, eller skole. Og altså, jeg har jo søgt siden jeg var ung og startede på universitetet, hvor at jeg var interesseret i at studere emner, som overhovedet ikke fandtes dengang. Har jeg været optaget af, jamen, hvordan ser en uddannelsesinstitution ud, som på en eller anden måde virkelig får skovlen under, eller kommer til bunds i de udfordringer, vi har i overgangen til en ny tidsalder. Og altså det, som jeg har observeret med vores så at sige, almindelige uddannelser, er, at de kultiverer intellektet, men vi er meget mere end et intellekt. Vi har, i vores tradition snakker vi om, at vi har 5 kroppe. En fysisk krop, en energetisk krop, en følelsesmæssig krop, en mental krop og en arketypisk krop. I forskellige traditioner, der kan man møde lidt forskellige betegnelser for de her ting. Nogle vil måske kalde det et eterisk legeme, et astral legeme osv. Men der er som regel 5 legemer i de forskellige traditioner. Og vores universitet kultiverer primært vores mentale legeme. Okay. Og det skaber en kultur, som er meget, meget højt udviklet i specifikke forståelser af alle mulige teknologier, og som udvikler teknologier, hvor nogle er farlige, hvor vores åndelige modenhed til at håndtere de her teknologier ikke rigtig følger med, fordi at den åndelige modenhed ligger meget i vores arketypiske legeme og vores vores emotionelle legeme. Når du siger arketypisk legeme, er det så også det åndelige legeme, eller hvordan forstår altså du det? Man kan sige, det er vores sjælslegeme. Det er vores sjælslegeme, ja. Den del af vores legeme, som ikke skifter fra liv til liv, men som ligesom er kontinuert gennem. Og bare lige det, i den lille udtalelse, ikke skifter fra liv til liv, der har jeg jo ligesom åbnet for en præmis, som ikke er en del af et normalt uddannelsessystem, nemlig at vi liv efter liv kultiverer og udvikler forskellige evner. Og et Gaiaversitet er en ramme, hvor at der er en bevidsthed om det, og en forståelse for, at vi er sjæle på en udviklingsrejse, og vi lever inde i Gaias legeme, som er et levende væsen. Ja. Og det er sådan set, og det er sådan meget grundlæggende skelnen, en kultur, der anerkender jorden som et levende væsen, der er bevidst. Ja. Hvis liv ligesom giver liv til alle rigerne, mineralriget, dyreriget, planteriget, menneskeriget og det åndelige rige. Ja. Og i den, kan man sige, forståelse, jeg har i hvert fald, så står vi på tærsklen til, at det åndelige rige begynder at åbenbare sig. Ja. Det menneskelige rige, det åbenbarer sig for millioner år siden, og er ligesom nået til et punkt, hvor at det næste rige begynder for alvor at manifestere sig. Ja. Og det er en del af grunden til, at
der er så meget konflikter og spændinger i verden i dag, at der er noget helt nyt, der er ved at bryde frem. Masse gamle tænkemåder og måder at være på. Duer ikke mere, passer ikke længere til vores behov. Og vi har brug for noget helt nyt. Så kan man sige et Gaia-versitet i forhold til et universitet, som vi jo selvfølgelig alle sammen kender, hvor det måske, som du siger, mere er fokus på mental læring og mental forståelse og intellektuel forståelse og akademisk forståelse. Så et Gaia-versitet er en skole eller en uddannelsesinstitution, hvor vi tager det hele med, altså hvor vi forstår, at vi er en del af Gaia, som jo er et symbol på jordens ånd, kunne man måske sige, som et levende, vibrerende væsen, og at vi tager del i Gaias væsen, så både mineralriget, altså og planteriget og dyreriget og menneskeriget og det åndelige rige er en del af Gaias legeme. Så på en måde at skabe en uddannelsesinstitution eller en forståelse af, at vi er en del af alt det. Det er i hvert fald sådan, det er lige at forstå ved et Gaia-versitet. Og så nævner du også det her med, at vi inden for den her ramme anerkender, at der eksisterer reinkarnation, og at vi er sjæle på en rejse. Og så nævner du også noget af det her med, der er vigtigt inden for Gaia-versitetet, det er, at det også er en indvielsesinstitution. Og det hænger jo nok sammen med det her med, at vi er bevidstheder, der udvikler sig. Men måske du kan sige lidt mere om, hvad for dig er en indvielse, og hvad er det, der er centralt ved det i forhold til Gaia-versitetet? Altså en indvielsesproces er en proces, hvor du opbygger åndelig matrix, så du er i stand til at holde mere bevidsthed, holde mere klarhed. Så det er ikke først og fremmest en intellektuel forståelse, men det er en eksistentiel ekspansion. Og der findes jo mange forskellige typer af indvielsesprocesser. Nogle indvielsesprocesser strækker sig over flere liv, er noget, vi kalder sjælsindvielser. Og andre typer indvielsesprocesser er noget, man kan gennemføre på en aften eller på en uge. Det kalder vi voksenindvielser, eller autentiske voksenindvielser. Og forskellen er sådan rækkevidden og størrelsen af de processer, der er tale om. Snakker vi om processer, der foregår over flere liv, så kan det være lidelsesprocesser, hvor at sjælens forskellige kvaliteter langsomt modnes ved at opnå større visdom og sådan ting. I voksenindvielsesprocesser er det mere, at det potentiale, du mere eller mindre allerede har, kan ligesom blive bragt frem. At hvilken som helst uddannelsessystem kan kun bringe en sjæl frem til det niveau, den sjæl faktisk er på. Men for langt størstedelen af menneskehedens vedkommende, så er vi ikke i nærheden af det potentiale, fordi at vores uddannelsessystem ikke er designet til at kultivere og udvikle det potentiale. Okay. Så sådan den generelle tilstand er, at der er masser af plads til at udvikle sig for alle, der ønsker at gå ind på indvielsesvejen. Og Så når vi snakker om det her med voksenindvielse, og vi snakker i en kontekst af Gaia-versitetet, og at det er at tappe ind i det potentiale, som der i virkeligheden ligger i os alle sammen, men som vi bare ikke har værktøjerne eller rammerne inden for de traditionelle skolesystemer til at udfolde og fremelske og værdsætte, så kan du måske nævne lidt, at i det her Gaia-versitet, som symbolet her også, ikke? Der er jo, kan man sige, 8 forskellige områder, som man kan arbejde indenfor. Og måske du kan sige lidt om hvis vi tager dem sådan et ad gangen, så er de jo også, de her områder er også noget, der appellerer til forskellige personlighedstyper, som jeg måske forstår det. Eller at de kan appellere til forskellige, kan man sige, aspekter af den menneskelige psykologi og den åndelige psykologi i forhold til, hvad er det, vi skal udfolde, hvad er det, vi gerne vil arbejde med. Men hvis nu vi tager udgangspunkt i en af de her 8 områder eller samfundsområder, som man kan arbejde med inden for Gaia-versitet, hvad for en vil du så pege på som et, der kunne være godt at tage fat i som udgangspunkt? Og de er jo alle sammen super vigtige, men der er en grundforståelse, når du nu bringer den der mandala, som vi kalder den Gaia-versitetsmandalaen op. Og den grundforståelse, der er et Gaia-versitet faktisk er et levende væsen. Ja. At
ligesom et menneske har 7 chakraer, og at gennem hver chakra er der en ganske bestemt energi, der strømmer. Vi har fra teosofien den her forståelse, at der er 7 kosmiske stråler. Første stråle for vilje og kraft, anden stråle kaldet visdom, tredje stråle aktiv intelligens, fjerde stråle for harmoni gennem skønhed, femte stråle for konkret viden, sjette stråle for hengivenhed og idealisme, og syvende stråle for ceremoniel magi, eller orden og ceremoniel magi. Så det er jo bare navne på nogle levende energier. Faktisk er de her også levende væsener. Det er kosmiske væsener, der giver liv til forskellige aspekter. Og bagved det ligger der en enhed. Så det hvide lys spaltes, når det går igennem en prisme, ind i 7 forskellige farver. Ligesådan så spaltes den kosmiske enhedsbevidsthed, når den går ind i manifestation i de her 7 grundaspekter af virkeligheden. Mm. Og at det menneskelige legeme er jo sådan en port, hvor vi har de her 7 ventiler, eller man ser dem ligesom som blomster, hvor igennem der strømmer de her 7 kosmiske energier. Og jo klarere og mere udviklet et givet chakra er hos et menneske, jo mere af den her kosmiske energi kan komme igennem. Man kan se det lidt som ligesom du har et kamera, du har en blænde, du kan lukke eller åbne. Så et aspekt af de her chakraer, vi har, det er, hvor åben er blænden for den kosmiske energi. Og jo mere kosmisk energi, der strømmer igennem, jo mere skaberkraft har du, og jo højere vibration er du i stand til at holde. Det, der så er udfordringen, det er, at vi som mennesker misbruger vores frie vilje. At der er sådan en konstant kamp mellem vores åndelige aspirationer, det vi gerne vil være, og så vores materielle begær, det vi ønsker at føle, mærke, besidde osv. Og i den indre konflikt, så forfalder sjælen til forskellige strategier, overlevelsesstrategier og ting, der føles godt. Ting som at stræbe efter at have magt, det giver tryghed, det giver en form for ekstatisk følelse at have magt. Vi kalder det godt nok en gremlin-ekstase. Det vender vi lige tilbage til det her med, hvad gremlin er. Men altså, at der er de seksuelle energier, som typisk er det er at være rig og besidde en masse ting. Det er alle mulige sanselige nydelser som mad og drikke og alle mulige stimulanser. Alt sammen er det aspekter af vores lavere selv, der begærer forskellige oplevelser. Og det er så i konflikt med vores åndelige selv, der ønsker at forenes med hvad kan man sige, altet, verdensaltet, Gaia, forskellige højere verdener. Og det er bare den konflikt, vi sidder midt i. Alle mennesker sidder midt i den konflikt. Og en af formålene med at lave en indvielsesskole er at ligesom sætte fokus på det, eller gøre det tydeligt, det er det, der foregår, og så give folk nogle værktøjer, hvorved de skridt for skridt kan komme videre. Der er ingen fordømmelse, der er ingen, hvad kan man sige, der er ikke noget forkert i, set fra et kosmisk perspektiv, at man er der, hvor man er, og hvis man gør visse ting, så har det bare konsekvenser. Og en af konsekvenserne ved at misbruge en energi, det er, at blænden i det chakra lukker ned. Fordi universet vil ikke give dig mere energi, du kan håndtere. Altså hvis vi fik fuldt åbne for vores chakraer, før vi havde en modenhed og en visdom til at håndtere dem, så ville vi brænde sammen på forskellige måder. Mm. Så, og den barriere, der ligesom regulerer det, er normalt det, man kalder tærskevogteren. Mm. Der er noget, der bremser vores adgang til vores fulde potentiale, og det er en god ting. Og indvielsesskole er en ramme, hvor man gradvist, trin for trin, i trygge rammer, kommer ind og arbejder med de her ting. Man arbejder i teams med at manifestere ting, udvikle ting, kultivere ens bevidsthed og træne i opmærksomhed. Og der kommer så de her 8 hjul i Gaia-versitetet ind. Fordi der er en meget bestemt struktur i det her. Jeg har set og kendt, eller været optaget af syntese. Og syntese er jo en proces, der foregår ind i det enkelte menneske, når vi får styr på vores delpersonligheder. Når det lykkes os på en eller anden måde at forene alle vores delpersonligheder i et samlet livsudtryk,
som tager hensyn til de forskellige dele, de behov, vi har, og samtidig har en retning, og på en eller anden måde er i tjeneste til livet. Der sker en sjælssyntese. Mm. Og det princip er sådan set et universelt princip, at de her 7 livsenergier formår at komme i balance i et sammenhængende livsudtryk. Og et gaiversitet er sådan set det samme princip. Derfor har vi skabt 7 store hjul, som er tjenesteområder, hvor eleverne på skolen kan være i tjeneste til samfundet, og således blive, man kan se det som et blad i en gruppelotus, hvor igennem denne her kosmiske energi kan strømme ned igennem et gruppefelt. Så nu er det ikke et chakra inde i det enkelte menneske med et antal blade, men hvert menneske er et blad. Mm. Og at jo højere vibrerende projekt denne her gruppe kan skabe, jo mere strømmer der igennem af kosmisk bevidsthed i den pågældende gruppe. Ja. Og det jeg har sigtet efter med det her, det er at identificere 7 projekter, som har så høj en vibration, som jeg kan forestille mig, jeg kan finde på. Og så bliver det næste at invitere elever ind til at være med til at realisere og levendegøre det, vi kalder en spilverden, altså en manifestation af denne her bestemte kosmiske strøm. Og at når alle 7 strømme så bliver aktiveret, så har vi en analog til et menneske, der er fuldt gennemstrømmet. Mm. At man kan sige, at et gaiversitet, hvor at alle 7 hjul er fuldt fungerende og besat af studerende, eller befolket af studerende, der kanaliserer denne her energi igennem deres egen levende, igennem gruppearbejde ind, vil være lidt at ligne med en form for åndelig mester, men på et gruppeplan. Ja. Og det er ikke noget, vi har set før, eller i hvert fald ikke noget, jeg kender til, at vi ser den samme arkitektur i hele solsystemet, hvor vi har 7 hellige planeter og 2 synteseplaneter, og solsystemet som helhed med solen som centrum. Det er 10 enheder. Vi har i mennesket 7 chakraer, vi har en personlighed og en sjæl og en ånd. 10 aspekter af det samlede væsen, som er et menneske. Så formålet med et gaiversitet er faktisk ligesom at skabe et niveau imellem mennesket og planeten er det faktisk. For planeten har lidt det samme. Planeten har også 7 forskellige dimensioner. I vores kulturelle rum, at skabe institutioner, som kan belives indefra af et kosmisk væsen. Og det er det, som jeg ser, der kan ske. Og jeg har oplevet faktisk, at et sådan væsen kom igennem. At når en gruppe mennesker, så at sige, invokerer denne her type kosmiske energi ved at skabe de her 7 porte, ved at sige, her kosmisk væsen, her er der en port, hvor du kan komme til udtryk. Så er der kosmiske væsener, som synes, det var da interessant, og som så ligesom vil inkarnere ind, som jeg ser det, ind i det her menneskelige gruppearbejde. Så du har en gruppe mennesker, som er måske 100 mennesker, der arbejder gennem mange år på at manifestere det her, som så bliver overlyst eller overstrålet af et kosmisk væsen, som er større end et menneske, men mindre end Kristus. Og hvor der således er et indre fokuspunkt, hvor den her syntese kan finde sted. Så syntesen eller balancen mellem alle de mennesker er i dette kosmiske væsen. Og jeg har oplevet det en gang, at det her væsen kom igennem, og det var sådan den mest fantastisk strålende, krystalagtige, altså det var så en fin hjerte, og det var mere end hjerte, altså det var sådan alle aspekter af skabelsesenergier, der ligesom bare funklede, så jeg begyndte at få en fornemmelse for, hvor er det her kan bære hen, og det er meget, meget, meget smukt. Ja. Og det er den baggrund, der ligger så for at have formuleret de her 7 stråleprojekter, som vi kalder det, og det 8. projekt, som er et synteseprojekt, det gør jeg vel. Det er vores fællesskab, som vi håber at bygge her i løbet af en årrække. Og det er ligesom det fysiske anker, og har lidt den samme funktion som vores personlighed og krop, som det er vores fysiske udtryk. Ja. Det er et fysisk anker. Ja. Og så er der så de 7 stråleprojekter. Ja. Og det er jo altså virkelig, virkelig smuk beskrivelse, synes jeg, du har, og virkelig fascinerende. Og jeg er jo også selv optaget af det her synteseprojekt, og kan man sige,
Inden for teosofien, der kalder vi det måske det åndelige væsen, der hedder syntesens avatar, som er det kosmiske væsen, som har til opgave i vandbærens tidsalder at lave en syntese mellem alle de her 7 stråler, eller de her 7 energier. Og det er jo også, altså, og det jeg synes, der er også fascinerende, det du siger, det er, at det er jo os som individer, der skal integrere på en måde alle 7 stråler i os selv, eller alle, kan man sige, balancere alle 7 chakraer som porte for de her 7 kosmiske indstrømninger. Og at det skal på en måde genspejles i en gruppe, der kan man sige, harmonisere og integrere alle 7 aspekter i en gruppe, som så afspejler igen måske vores planetlogos, eller vores planets væsen, Gaia-væsen, og så måske igen solsystemet. Så det bliver sådan, som jeg ser det, sådan en kinesisk æske inde i en større kinesisk æske, der er sådan hierarkisk opbygget, men at det er på en måde også at aligne os med det, der er større end os selv. Og det, som jeg så måske godt kunne tænke mig at spørge om, nu siger du også, det er en mulighed for at skabe udvikling og skabe forvandling og transformation og voksenindvielser og indvielser. Fordi det, som der jo er, at vi nok alle sammen oplever, at der er nogle aspekter, der ikke er fuldt integreret. Altså at vi måske har åbnet for 3 eller 4 chakraer, og måske har adgang til 3 eller 4 af de her kosmiske strømme eller energier. For eksempel, at der måske første stråle er måske vilje og magt og kraft og power, som der måske er nogen, der ikke har lidt svært ved, og nogen har måske svært ved 7. stråle, som er sådan manifestation og ordentlighed og ceremoniel magi, som du sagde. Nogle har måske svære ved abstrakt tænkning og kreativ tænkning, og nogen har måske let ved det. Så kan man sige, det med, hvordan får man balanceret det? Og mit spørgsmål er måske også, fordi det kan jo godt være, at hvis man selv føler, at nogen måske er meget, det skal være ordentligt, og det skal være struktureret, og det skal være, hvis man er meget 5. stråle og 7. stråle, og nogen er bare måske mere, det skal være kærlighed og frit, og det skal være åbent, og måske sådan mere 2. stråle, så kan det jo skabe potentielle konflikter i en gruppe. Fordi nogen de vil trække det en retning, nogen vil trække den anden, og nogen vil trække det en tredje retning. Og det er jo noget, vi ser på arbejdspladser og i politiske partier og i familier, at fordi vi er forskellige, så er det svært at harmonisere det og lave den her syntese, hvor vi forstår, jamen, der skal være plads til os alle sammen, fordi vi arbejder for noget, der er større end os selv. Og det tænker jeg, det er jo en udfordring, man oplever, hvis man har prøvet at lave gruppearbejde. Så ved man, hvor svært det kan være, bare hvis man er 3 eller 4, eller bare et parforhold, hvor svært det kan være. Så hvad er det for nogle redskaber, hvad er det for nogle teknikker, hvad er det for nogle metoder, du tænker, der er anderledes, eller kan gøre, at man kan håndtere de her udfordringer? Ja, altså man kan sige, bare det at lave en syntese inde i sig selv, og få på en eller anden måde undgå, at ens forskellige delpersonligheder kæmper med hinanden, er jo en kæmpe ting. Altså vi ser jo meget, meget, meget tit, at folk har delpersonligheder, som kæmper med hinanden. Kan du give et eksempel? Ja, så det kunne være, kommer lige til at tænke på nogen, der for eksempel har bulimi. Ikke? Altså, der er en del, der bare elsker at proppe sig, og en anden del, der bare ønsker kontrol og være slank og fin, og frem og tilbage med det. Altså steder, hvor at man... En præst måske, der vil være guddommelig og i cølibat, og så er der en seksuel energi, der hiver efter. Og der er det, ikke? Og folk drømmer måske... Intellektet og kroppen kan også godt slås, ikke? Man har måske en del, der godt kunne tænke sig at være en forfatter, eller være en professor, eller et eller andet. Og så er en anden del, der godt kunne tænke sig at spille fodbold, eller være en sportsstjerne. Og sådan har vi bare rigtig mange behov, der stritter i mange retninger. Og det sted, hvor der opstår en syntese mellem det er, når vi ligesom får fat i vores sjælsformål, og ligesom sige, jeg har alle de her forskellige behov, og så har jeg et overskyggende behov for at virkelig gøre et dybere formål. Og jo klarere det her dybere formål ligesom skinner i os, og den glæde og ekstase næsten, der er ved at være i kontakt med det, jo mere vil de andre ting ligesom falde naturligt ind i at sige, jamen, man finder en måde at kultivere sit intellekt på, og man finder en måde
at kultivere sin krop og sit behov for det. Og at det ikke sådan, at man svinger frem fra den ene til den anden yderlighed, men at man har en klar retning i det, man gør, og så tager man sig af de forskellige delpersonligheder, så de alle sammen bliver næret. Og kan man sige, det er en del af det fejl, som folk tit gør, det er, at de tror, at man kan på en eller anden måde tryne ens indre delpersonligheder, eller benægte dem, men det kan man ikke. Altså, hvis ikke at de får næring, så gør de oprør som oprørske børn. Ja. Og det kan man bare ikke. Så lige sådan er det i gruppesyntese, at det der kan få en syntese til at ske, er en genkendelse af et fælles højere mål, som ligesom er et anerkendt åndeligt gode, og at der samtidig er en kultivering i hver enkelt menneske af en sensitivitet over for sine egne følelser og gruppelægemets tilstand. En af de helt store hurdles, der er i dag, det er, at de fleste mennesker har aldrig lært at føle. Altså vi er vokset op i en kultur, som gør vores følelser forkert. Altså især vrede, sorg og frygt. Man må gerne være glad, men ikke alt for glad heller. Så at meget af det, vi går rundt og føler til daglig, er det, jeg vil kalde følelser, der knytter sig til vores overlevelsesstrategier, mere end vores sådan, sjælsfølelser. Og en af de erfaringer, vi har fået i den verden, som jeg opererer i, som også Authentic Joy, som stammer fra noget, der hedder Possibility Management. Der er rigtig mange distinktioner og erfaringer fra Possibility Management, som er integreret i det her, men så er der også nogle helt andre ting, som har at gøre med det gyldne hjertestrøm og fællesskabsdimensioner. Så jeg er simpelthen nødt til at lave en ny kontekst, fordi der var for mange ting i Possibility Management-konteksten, som ikke passede 100% med det, jeg gerne ville. Men til gengæld så er der 40 års erfaringer og mange tusind mennesker, der har været igennem de ting, som den træning, som Possibility Management tilbyder. Ja. Og ud af det er der vokset en erfaring af, at det tager faktisk 2-3 år at lære at føle, fra man begynder på sådan en proces. Hvor så det er noget, du har lært fra Possibility Management, som... Ja, men jeg kan også mærke det i mig selv, for det er 2-3 år siden, at jeg gik ind, og jeg kan mærke, hvordan at jeg begynder at føle på en anden måde. Ja. At der er en meget, meget vigtig distinktion, som er mellem følelser og emotioner. At emotioner kommer fra fortiden, og har ikke noget som helst med det, der foregår i nuet at gøre, men er ligesom efterklange af oplevelser, vi har haft, som melder sig, når noget, der minder om det. Og emotioner er en dør til en healingsproces. Altså det, når man mærker emotioner, og det mærker man typisk ved, at man bliver lidt reaktiv. Altså man i processer, så man kan detektere det med, at man forsvarer forskellige ting og sager. Og emotioner går ikke væk. Mm. En følelse, den varer cirka 3 minutter. Mm. Den har noget information om der, hvor du er lige nu. Du kan bruge den til at navigere i nuet, og når den er brugt, så er det væk. Hvis der er en residual følelse ud af en eller anden konflikt. En residual? Ja, hvis der er et residual tilbage, så er det som regel, fordi det er en emotion. Fordi emotioner bliver hængende. Altså hvis en følelse bliver ved med at hænge fast i dig? Ja. Så hvis man for eksempel oplever igen og igen, at man bliver ked af det i visse bestemte situationer, eller man bliver vred, man bliver meget trigget af nogle forskellige ting og sager, så er det emotioner, der fra fortiden, og dem bliver man nødt til at lave healingsprocesser på. Ja. Og det er så en del af den her praksis, som er meget central, er, at når vi opdager, at vi har reaktivitet, så laver vi de her healingsprocesser. Og at hvis vi så at sige ikke laver dem, jamen så er det også okay. Det er et valg, vi kan træffe, men så må man bare også forstå, at så er vi dybest set gået i stå på vejen, fordi vi bliver ved med at holde fast i residualer fra fortiden, og det kan der være gode grunde til, fordi noget af det, som de her residualting gør, det er, at de typisk er filtreret ind i offerhistorier, hvorfor at vi er et offer for et eller andet, og ved at holde fast i det her, så kan vi holde fast i offerhistorien. Og så har vi så at sige ret til at hævne os på verden eller andre osv., og det er bare et sted at være, som er svært, og som blokerer vores skaberkraft, men det er et valg, vi kan træffe. Det kan vi jo ikke gøre noget ved. Altså, man kan sige, der er ingen, der kan forhindre et menneske i at rydde op i sin bagage og frigøre sig fra det, og ligesom tage ejerskab for sin skaberkraft. Der er ingen, der kan gøre det for dem, der er ingen, der kan forhindre dem i at gøre det.
Og det er ligesom den invitation, der er på indvielsesvejen, er at sige, du er ansvarlig for dit liv. Og der kommer vi også til et af de helt centrale principper, som kommer fra Possibility Management, som er radikal ansvarlighed. Ja. Og i den her forståelse, så er vi ansvarlige for det liv, vi lever, stort set. De relationer, vi har, kvaliteten af relationerne, de tanker og følelser, vi gør os, de impulser, vi har, alt sammen kommer det indefra. Ja. Der er nogen, der snakker om radikal ansvarlighed, som at man er ansvarlig for alt. Og det mener jeg, det er gået lidt for langt, fordi at der er også, hvad kan man sige, der er ting uden for en, som man ikke har nogen indflydelse på, og jeg mener heller ikke, at man har noget ansvar. Men man kan sige, der hvor man har radikal ansvarlighed, du har 100% ansvarlighed for den måde, du reagerer på det, der opstår. Fordi det er klart, at vi kan ikke, hvis der kommer en og sviner dig til, eller nogen, der stjæler fra dig, eller nogen, der siger noget til dig, som du måske er uenig i, så har du 100% ansvarlighed for, hvordan du vil reagere, eller for den følelsesmæssige reaktion. Er det ikke det, der ligger i radikal ansvarlighed? Ja, det er en del af det. Ja. Faktisk, så hvis du spørger Clinton Callahan, som jo har skabt Possibility Management, så vil han sige, at det er faktisk det, der hedder voksenansvarlighed. Ja. Så en voksenansvarlighed, det der karakteriserer det, er, at man er ansvarlig for alt, hvad der er ens bevidsthed. Ja. Radikal ansvarlighed er man faktisk ansvarlig for alt. Det er faktisk en diskussion, jeg har haft med ham for nylig, hvor vi landede på 98%. Okay, vi kan være, der er ting, vi ikke er ansvarlige for, som vi ikke har nogen som helst indflydelse på. Og det kan være store kollektive begivenheder. Det kan være andres direkte ondskabsfulde forsøg på at stoppe os, eller hurt os, altså gøre skade. Og, men faktisk så ser vi jo, at nogle gange så er smertefulde oplevelser i et liv i en eller anden grad planlagt. Altså at vi godt man kan komme ind, og så kan man få sådan en åndelig oplevelse af det der uheld, jeg havde der, eller den form for mishandling, eller den jeg blev forladt af min far eller min mor i en tidlig alder, eller et eller andet, sådan en form for et sjælstraume. Kan nogle gange godt være planlagt, eller i hvert fald, hvis man ser det, inden man inkarnerer, som det er vældig sandsynligt, at det sker. Og at det vil egentlig være gavnligt for din sjælsudvikling, fordi ved at du får det her traume i en tidlig alder, så vil det rette din livsenergi i den her vej, og det er det, din sjæl vil. Ja. Så det, der er i det, det er, at der, hvor man bevæger sig ind i sådan nogle overvejelser, som er, har jeg selv valgt det her traume, skal man virkelig passe på og gå med meget stor varsomhed. Fordi at den anden side af medaljen, det er det, man kan kalde victim shaming, eller victim blaming. Nå, sidder du i rullestol? Jamen, hvorfor har du valgt det? Ikke? Altså, og der synes jeg selv, at det bliver farligt. Og der vil jeg sige, jamen hvis man indefra har en oplevelse af, at det er tilfældet, jamen så godt. Nok. Og man kan også sige, at man er jo ansvarlig for, hvis man har været i biluheld og havnet i en rullestol, så er man ansvarlig for, at man er gået ind i bilen, i hvert fald hvis man ikke er blevet tvunget ind i den. Så bare det, i det at blive født i den her verden, er man sådan set ansvarlig for, at man kan komme ud for alt det, man nu kan komme ud for som menneske. Så i den grad er man ansvarlig. I den forstand er man ansvarlig. Ja. Og det svarer lidt til, at hvis man går ind i en fodboldkamp, og man får smadret knæet på grund af en ond tackling, så kan man sige, jamen jeg valgte at spille fodbold. Og det kan ske, når man spiller fodbold. Så der er nogle ting, man skal navigere med omhyggelighed, når vi snakker om radikal ansvarlighed. Så min version af radikal ansvarlighed er ligesom, at vi er ansvarlige for alt, hvad der er inde i vores menneskelige æg. Altså alle de tankeformer, vi har, alle de relationer, vi indgår, de vibrationer, vi udsender, de ting, vi tiltrækker. Så mit go-to, det er 98% ansvarlighed for tingene, med en bevidsthed og en visdom om, at det er vigtigt også at kunne genkende de ting, som vi ikke har noget ansvar for, og vi ikke har noget indflydelse på, fordi ellers så sætter vi os op til at fejle. Og der kan man måske sige, at for mig at se, så er det også en empowerment at sige, at du har radikal ansvarlighed. Fordi at hvis du siger, at det har jeg ikke nogen indflydelse på, eller det kan jeg ikke gøre for, at jeg er bare vred, og jeg er bare irriteret, og det er verdens skyld, eller det er Hizbollahs skyld, eller det er Putins skyld, eller Trumps skyld, eller min mor eller fars skyld, eller min brors. Altså så tager vi jo også en masse empowerment væk for at gøre noget ved det. Hvorimod hvis jeg siger, jamen jeg er faktisk 100% ansvarlig for, hvordan jeg vil tænke
om andre mennesker. Jeg er ansvarlig for, hvilke mennesker jeg omgiver mig med. Jeg er ansvarlig for, hvordan jeg følelsesmæssigt vil reagere, og jeg har faktisk muligheden for at vælge at blive vred, eller være omsorgsfuld, eller være tilgivende. Eller jeg har muligheden for at tænke positivt, eller negativt, eller neutralt, i en hvilken som helst situation, jeg er i. Eller tænke, hvad kan jeg lære af den her situation? Og der er det, jeg jo tænker, at det også er et redskab til virkelig at give magten og kraften og styrken og viljen tilbage til det enkelte individ, frem for at sige, jamen, det kan godt være, at der er de her omstændigheder, men det er faktisk dig, der har muligheden og magten og styrken til at vælge, hvad du vil gøre med det. Og så tænker jeg også på en anden ting i den her forbindelse, og det er jo det her med, som du siger, at når vi tager udgangspunkt i, at vi tror måske på reinkarnation, og der er måske en, der bliver født ind i en kørestol, eller en, der kommer ud for en eller anden ulykke, og så kan vi sige, men det er jo bare din skyld, det er jo noget, du har valgt, hvor vi bliver kynikere. Fordi jeg tænker, det at vi selv har valgt, det betyder jo ikke, at vi også skal være kyniske, eller at vi skal være ligeglade med andre, eller at vi skal være, men det er bare sådan, deres liv er. Men for mig at se, så er det måske også det at hjælpe dem med at finde håb og tro og muligheder for at kunne gøre noget ved deres liv. Og det er jo nu, altså fordi det er jo et stort tabu, det her, som jeg ser det med at sige, jamen, hvis der er nogen, der lider meget, eller er meget i sorg, eller jamen, hvad er din andel i det? Hvad er dit ansvar i det? Hvad er det, der gør, at du er i den situation lige nu? Og der er mange, der måske nægter at tage ansvar, eller ikke vil tage ansvar, fordi de ikke har lyst til at kigge på det. Og det er vel der, at vi fornægter, eller er bange for at kigge på noget inde i os selv. Men jeg synes, det er en meget fin, smuk distinktion, du laver mellem, kan man sige, hvad er radikal ansvarlighed for dig. Men jeg ved ikke, om du er enig i de her betragtninger i forhold til, hvordan vi kan bruge det her til faktisk også ikke at blive kyniske, men stadigvæk have medfølelse med andre, så det ikke bare bliver det, du selv udenom. Ja, altså du rører lidt ved, altså der er en ting, vi ikke sådan har benævnt helt klart i den her samtale, og det er offerredder bødel problemstillingen. Fordi når folk gerne vil frelægge sig ansvaret for noget, så er det som regel, fordi de gerne vil se sig selv som et offer, og det at være et offer har en hel række fordele. Du har lov til at hævne dig på andre, har lov til at være vred, du er berettiget i din smerte, så at offerfiguren er meget central og meget fristende. Og det, der ligesom ligger i den forståelse af radikal ansvarlighed, det er, at du er næsten aldrig et offer. Altså, der er selvfølgelig tilfælde, hvor at det er berettiget at sige, man kan være offer for et uheld, eller man kan være offer for andre. Men hvis vi kigger på gennemsnitsmenneskernes liv, så fylder den problemstilling uhyggeligt lidt i forhold til alle de steder, hvor de gør sig selv til et offer, men reelt ikke er det, fordi de har en eller anden form for psykologisk gevinst. Og det at ligesom få øje på den del og fange sig selv i at man gør det, og altså et dygtigt offer kan gøre hvem som helst til en bøddel. Og tit, når man får blik for de her offerredder bøddeldynamikker, så kan man også se, hvordan i en samtale kan folk skifte mellem de der roller inden for et minut. Hvor at man sådan blame games og ting og sager. Og kernen i det er bare, det er ikke særlig interessant. Altså det, der foregår i det, vi kalder lavdrama, er ikke specielt interessant. Det er noget, som dræner vores energier. Det er noget, som det ødelægger intimitet og kontakt. Det producerer sjældent noget særligt af værdi. Det skaber gerne en masse konflikt og er kilden til krig og ødelæggelse. Så det at afmontere de her ting, og det at ligesom fange dynamikken, er super, super vigtigt. Og man kan sige, hvis man var det nogen i en rullestol, du ligesom nævnte, kan man sige, at en person, der sidder i rullestol, kan jo, eller er jo
lige så forskellige som alle andre. Altså, det kan være, at de ser, okay, hvad er der så muligheder i det her ret så ubehagelige gode, måske eller ikke gode, altså en ubehagelig skæbne, at man har mistet noget her, så man kan sige, der er ikke den livsomstændighed, man ikke kan lære noget af. Mm. Og når man har et større åndeligt perspektiv, så er det også i det lange løb går det op. Og selv hvis du havner i en rullestol i det her liv, bare på grund af sort uheld, det var simpelthen ikke planen, så har du stadigvæk mulighed for at kultivere nogle forskellige aspekter, som måske gør, at du i senere liv bliver sparet den oplevelse, fordi nu har du prøvet det. Det var måske ikke planlagt, at det skulle være lige her, men nu blev det sådan. Så i alle situationer, der er altid noget, man kan lære. Og de ting, du nævner om, at man er ansvarlig for sine følelser, man er ansvarlig for sine tanker og sådan ting og sager, det vil jeg sige, det er et ret selvindlysende perspektiv, at de ting er suverænt vores. Der, hvor det kan blive lidt mere mudret, det er der, hvor der sker noget for os i vores liv, eller folk, der har en kronisk dårlig økonomi, eller andre ting, som er lidt mere udefrakommende faktorer, men som faktisk ofte også kan ses, og det er også det, vi ser nogle gange, at hvor folk får healet et gammelt sår, så lige pludselig så ændrer omstændighederne sig omkring dem. Det er der rigtig mange, der har erfaret. Mm. Og så er der også nogle dybere sjælsproblemstillinger, som også er, at nogle gange er det sådan, at sjælen har valgt, at man i et givet liv skal have modgang, indtil man når en vis bestemt grad af integration eller åndelig vibration. Så at i sådanne tilfælde, så er der ikke så frygtelig meget, man kan gøre med sin personlighed for at ændre på de ydre omstændigheder. Man kan åbne sig for at samarbejde med sjælen for at prøve at forstå, hvorfor er jeg i de her omstændigheder. Mm. Og det er virkelig også lidt distinktion mellem sjælsindvielser og voksenindvielser, altså to forskellige etager i det her arbejde, som begge to er vigtige. Ja. Ja. Det får mig til at tænke på Viktor Frankl, der har udviklet det her logoterapi. Han var jo offer i Auschwitz, eller var, kan man sige, jøde, og han var en af de få overlevende, som ud fra det blev ved med at have et positivt syn, og lavede faktisk forskning også på bagefter, hvem var det, der overlevede i Auschwitz. Og mange af dem var faktisk folk, som blev ved med at bevare en eller anden form for mening og tro og håb. Og det gav sig anledning til, at han udviklede logoterapi til at sige, jamen, vi kan altid vælge at se, hvad er meningen med det, jeg oplever nu? Hvad er formålet med det, jeg oplever nu? Og det kan på en måde være en vej eller en port ud af smerte, lidelse, offerrolle, som du nævner der, som jo er et virkelig powerfult redskab. Og jeg tror også på, at det kan virkelig også ændre vores konstitution, når vi forstår, at jeg kan faktisk vælge, hvordan jeg vil tænke om den her situation. Jeg kan vælge, hvordan jeg vil relatere den her situation, og på den måde ændre vores omstændigheder. Og det, du rører, eller jeg kommer til at tænke på en problemstilling, som er meget tricky. Som er, at set fra et perspektiv, når man forstår det her med radikal ansvarlighed, så kan man, og ikke kun radikal ansvarlighed, også der er en forståelse af, at universet er egentlig perfekt, som det er. Universet er perfekt, eller jorden er perfekt, som den er, inklusive alt, hvad der er krig og ødelæggelse, fordi den er et spejl af det, der foregår inde i os. Så der er sådan et sted, hvor at vi på en og samme tid ligesom skal favne og forstå, at alle oplevelser, inklusive det at blive udsat for forskellige former for totalitære regimer og tyranni og ting og sager, har sin gavnlige effekt åndeligt set, og samtidig finde det sted, hvor vi af al kraft kæmper imod tyranniet. Og det er et paradoks, at universet giver os visse oplevelser, også for at give os muligheden for at tage et standpunkt og sige, at det er ikke det, vi vil have. Vi vil have noget andet. Mm. Og at det også at gøre det på det fysiske plan, er en rigtig vigtig del af der vi står lige nu. Ja. Og en af de udfordringer, jeg ser, det er, at mange åndelige grupper viger tilbage fra det, og ligesom havner i sådan en eller anden form for
afstandstagen fra verden og en kultivering af indre fred og så videre, hvor man ligesom trækker sig lidt tilbage fra verden, og ikke ligesom engagerer sig i, at det er også min verden. Og det er tit også ledsaget af sådan nogle forståelser af, at vi skaber vores egen virkelighed. Nu skaber jeg en fredfuld virkelighed, fuld af bliss for mig, og sådan vil det vedblive. Men problemet er, at sådan vil det ikke nødvendigvis vedblive, fordi på et eller andet tidspunkt, så kan det også være, at tyranniet kommer og banker på din dør, og så er det sådan for sent at gøre noget ved det. Og der mener jeg, at der er noget naivitet og noget blændværk på spil der, hvor folk ligesom lukker lidt, tager lidt nogle skodder på, og har en forestilling om, at de ikke er, at det ikke er en del af deres ansvar at deale med alle de ting derude. Og det er sådan lidt også slagsiden med radikal ansvarlighed, fordi hvis man virkelig mener, at man bogstaveligt talt er ansvarlig for alt, så leder det også lidt hen til, jamen så kan jeg skabe en egen virkelighed, så er jeg ikke nødvendigvis blevet nødt til at deale med alle de ting, jeg ikke bryder mig om ude i verden. Og det skaber sådan et subtilt split. Og der, hvor jeg ser det split manifestere så meget, er, at for eksempel det politiske felt i verden er fuldstændig overladt til det, jeg vil kalde mere sådan traditionelt aktivistiske mennesker med en mere materiel og ofte lidt kynisk tilgang til det, at der savner sådan en oplyst, idealistisk, indvielsesorienteret tilgang til politik og vores fælles beslutningstagning, som på en og samme tid ligesom tager fat i roden til vores problemer, som er misbrug af den frie vilje, kultiverer hos alle dem, og måske især politikerne, men sådan set alle, der er med i det her, den her nye forståelse, og samtidig kommer med nogle modige, visionære tiltag, som kan ændre på vores verden globalt set. Og der må jeg sige, at når jeg kigger ud i verden, så forbløffer der mig med fraværet af sådan en stemme, at den er ligesom stort set ikke eksisterende. Og det undrer mig så, at det er sådan. Og det er så en af grundene til, at jeg blandt andet også har taget det første stråleprojekt i Mandalagen, som du har fat i før, er at skabe et Gaia-parti, altså skabe Gaia-politik som domæne. Og Gaia-politik er politik, som har en indvielsesbaseret orientering, som ligesom forstår, at healing og handling er to lige vigtige aspekter af det, og hvor man kultiverer en ikke-hierarkisk struktur med åbenhed og gennemsigtighed, samtidig med, at man ikke giver efter for naive forestillinger om, hvad man er op imod. Så det er en rigtig svær balancegang af mange forskellige ting, at manifestere denne her åndelige visionskraft helt ind i samfundet med beslutsomhed og dedikation og disciplin, samtidig med, at der er kærlighed, nænsomhed og rummelighed over for alle de sorg, folk har. Og for at det ligesom virkelig kan blive til noget, så bliver alle, der går ind og vil være en del af den spilverden, som hedder Gaia-politik, bliver nødt til at være i en ret radikal healingsproces med sig selv. Fordi vi har så mange dårlige erfaringer med, hvordan magt fungerer. Vi har så meget mistillid, og noget af mistilliden er sådan set berettiget, men noget af den bliver også blokerende over for, at vi godt kan skabe en smukkere verden. Og der er mange, der for eksempel helt som vi brænder vores valgbilletter, fordi demokratiet er en farce. Nogle mener, at enhver form for hierarki er bare en sådan yngelplads for psykopater, og varierende grader af sådan en fuldstændig afvisning af det. Og det synes jeg selv er naivt og destruktivt, fordi at det at træffe beslutninger er en del af virkeligheden, og hvis ikke vi engagerer os i det, så overlader vi det til dem, der har nogle meget mindre lødige motiver, ofte meget selvberigelse eller særinteresser og så videre. Og jeg synes, det er sådan et af de mest spændende og inspirerende felter, hvor der virkelig er mulighed for at lave noget nyt. Og jeg tror faktisk meget, at Danmark kunne godt blive det sted i verden, hvor vi først lykkes med at få et Gaia-parti op at stå og vise, at det godt kan lade sig gøre. Der er helt klart en åndelig bevågenhed på Skandinavien fra de åndelige sider, eller åndelige verdener. Og vi har en lang tradition med højskoler, andelsbevægelser og alt muligt for social innovation. Og denne her innovation at lave Gaia-politik som en indvielsesorienteret, ikke-hierarkisk
inspireret måde at gå til at lave beslutninger, og dybest set have en vision om at lave helt om på den måde, beslutninger bliver truffet på i vores samfund. Men vi bliver nødt til at starte med at få noget indflydelse og kunne gøre vores... Og vi har trods alt et fungerende demokrati, så hvis der var bare omkring 2-3% af befolkningen, som synes, det her var en god idé, så ville det være nok til at komme i Folketinget. Så jeg kan ikke se, at der er anden barriere for det her end os selv. Og den manglende klarhed og beslutsomhed og villighed til ligesom at tage livgreb med alt, hvad det vækker i os, at overveje det her. Det er det, jeg ser. Og de forskellige skygger og dårlige erfaringer, og frygt og sorg og angst over det misbrug, vi er ude for. Og det er ret stort, så jeg siger ikke, det er nemt. Men jeg vil våge at påstå, at det er muligt. Jeg synes, det er interessant, du siger det her med, at vi er jo... Altså alt det, vi har på jorden i øjeblikket, altså af krig og ødelæggelse og misbrug og magtmisbrug og økonomisk svindel og så videre, at på en måde, så er vi selv skaber af det. Altså at vi er selv... Vi kan man sige, vi høster, som vi sår, eller sover, som vi redder. Altså fordi så at have den forståelse af, at jamen, vi er faktisk medansvarlige for, at verden ser ud, som den er. Og det gør jo så også, at vi så også er ansvarlige for at vil ændre den, som du så også peger på. Og det, jeg synes, der jo er, kan man sige, den svære balance, som du også så fint påpeger, det er det her med, hvordan kan vi både være tydelige og ture og gå ind i magtens rum og påtale det, som vi ikke synes er i orden, og bruge, kan man sige, vores vilje og magt, fordi at der er jo mange spirituelle, som måske har modstand på politik og på magt og på vilje og på at bruge den, måske endda i sit personlige liv og i relationer i det hele taget. Men hvordan kan vi bruge den på en måde, som stadigvæk bevarer vores hjerte, altså så vi ikke går i reaktion, altså fordi det er jo det, jeg ser med mange oprørsbevægelser, altså så går man bare bare ned med kapitalisterne, og vi skal ned med, så bliver det sådan lidt måske ubevidst vrede eller ubevidst had mod alle dem, som har magten. Og så min oplevelse er, at så giver vi dem i virkeligheden magt. Altså hvis man bare går ind på Christiansborg og siger, at du er en dum skid, og du er ikke sådan og sådan og sådan og sådan og sådan og sådan, så giver vi dem på noget magten, fordi at vi siger, jamen du skal gøre noget andet. Du burde handle på en anden måde. Du burde tage dig mere af miljøet eller menneskerettigheder osv. I stedet for at gå tilbage til sig selv og sige, hvad kan jeg gøre? Hvad er min rolle? Så i stedet for at blame andre, det var jo også noget, jeg så i jeres Gaia, beskrevet i Gaia-mandalen her, at hvis man er utilfreds med noget, så i stedet for bare at være utilfreds, så bliver man nødt til at formulere en løsning. Man bliver nødt til at sige, jamen, hvad vil jeg så? Hvordan kunne jeg tænke mig, det skulle være? Og det tænker jeg jo er en vigtig element af det at indgå i et fællesskab, at vi tør stille os op og sige, jeg kunne godt tænke mig noget andet. Jeg kunne godt tænke mig, at tingene skulle være på en anden måde. Men når vi skal møde de måske, som du nævner, de mere konservative politikere, der måske lever mere i forhold til magt og nationale interesser, og måske ikke bekymrer sig så meget om helheden og indvielsesprocesser og videre. Hvordan møder vi dem? Hvordan møder vi dem på en måde, sådan, så vi forstår, at de også er en del af menneskeheden? De er også en del af jorden, af Gaia, af Guds væsen, men stadigvæk måske lidt ligesom en uartig dreng eller en uartig pige, skal sige, hvordan skal jeg relatere til dig på en måde, så jeg bevarer min integritet og siger, jeg vil gerne være med til at skabe den her verden. Og det kræver både noget vilje, noget mod og noget styrke. Og så nævner du så, at det kunne være et fundament for et politisk parti. Og det, vi har jo selv tidligere prøvet at skabe Kosmopolitisk Alliance som en vision, politisk vision, kan man sige. Men hvad tænker du, at der skal til for, at man dels ikke falder i den her faldgruppe med, og at man igen
kommer til at lave en masse mudderkastning internt, og man ikke får, kan man sige, manifesteret de politiske versioner, man vil, og hvordan undgår man ikke at bare blive et andet parti, der falder ind i magtens, kan man sige, faldgrupper? Jamen, jeg tror, der er rigtig mange ting, der er vigtige for at undgå det. Allerførst er det at være opmærksom på offer, bødel, redder, dynamikker, ikke? Fordi at det eksempel, du kom med, at man gik ind og ligesom sagde, at de her politikere er nogle idioter, og de skal redde mig. Altså, du er solidt nede i dramatrikanten der. Du har gjort dig selv til et offer for et system. Så det allerførste, det er at komme ud af den. Næste er også at se, at de fleste mennesker, de peger på politikerne og deres dårlige beslutninger osv., men hvis de var ærlige og kiggede på deres eget liv, så ville de nok opdage, at de gør sådan set de samme ting i mindre målestok. Og det er jo også det, vi ser, at som regel, når folk kommer ind i politik, så bliver de sådan set en del af systemet i høj grad, fordi deres grundlæggende kontekst, den ramme, de opererer indenfor, minder om de andre politikere. Altså det er sådan en materialistisk, modernistisk, patriarkalsk orienteret grundforståelse, som ikke ser jorden som et levende væsen, som ikke ser sig selv som en sjæl, som ikke har forbindelse med sin arketypiske kraft, som ikke har lært at føle i dybden, som ikke har lært at sanse energier, som ikke har lært at operere i ikke-hierarkiske strukturer, som ikke har lært at tage ansvar for, hvad de virkelig brænder for, som ikke har taget en stand for det, de vil, som ikke har skabt deres egen spilverden, som ikke har gjort en fucking masse ting, som skal til her, fordi det her, det handler jo ikke om at bare skabe et nyt parti. Det handler om at skabe en helt ny ramme, en ny spilverden. Så Gaia-politik er en spilverden, hvor at man kultiverer evnen til at tage et standpunkt, gå i brechen for det, der er vigtigt for en. Ikke forvente, at andre skal komme og gøre det for en, men at det er en spilverden, der inviterer til at tage ansvar. Mm. Og måske skal vi over i noget, der er helt anderledes end en repræsentativ demokrati, hvor vi kun hver 4 år afgiver vores stemme. Det er jo altså, vi lever i en patriarkalsk kultur, som er hierarkisk, som bygger på en meget høj grad af materialistiske grundforståelser, og der er en hel masse ting i det der, som det gamle tankestof, gamle tænkemåder. Det er simpelthen uddateret. Det er ligesom en computer fra 80'erne, som kører på software fra 80'erne. Altså, det trænger til en solid opgradering. Så alt det her, det er en opgradering i tænkemåder, tankestof, adfærdsformer, forståelse, helt nye teknologier. Altså det at tænke i world story, spilverdener og kontekst, bare i sig selv 3 rigtig vigtige begreber, som skiller nogle ting ad. Og der er en uhyggelig masse distinktioner i vores kontekst, som tillader en at navigere meget mere elegant i alle de ting. Mm. Så det starter med at skabe en spilverden, en ramme for kollektiv beslutningstagen, som er kreativ, inspirerende, motiverende og ansvarsfuld. Og det første skridt i det her er jo ikke at komme ind i Folketinget. Det første skridt, det er at skabe en samhørighed omkring en måde at arbejde på. Ligesom få formuleret nogle nedslagspunkter for en ny politik, men også at have en forståelse af, at jamen det kan godt være, at vi har nogle visioner her, når vi så eventuelt kommer ind i det politiske maskineri, så bliver man jo nødt til at navigere efter, hvad der faktisk er muligheder for at gennemføre de ting der. Og medmindre man ligesom kommer ind med en landslide, hvor man virkelig får en stor indflydelse, så vil det jo være sådan lidt af gangen. Men den vigtige proces i det her, det er jo den bevidsthedens alkymi, der begynder at finde sted. Fordi det øjeblik, at det her det får en stemme i Danmark, og at man bliver opstillingsberettet, så er vi ikke længere ligegyldige. Lige nu er vi ligegyldige. Åndeligt orienterede mennesker er ligegyldige. Vi har ingen magt. Og det har jeg oplevet i forskellige sammenhænge, hvor at det er blevet diskrimineret af offentlige myndigheder og ting og sager. Så at
på en måde, som at hvis man havde behandlet sorte, eller handicappede, eller jøder, eller muslimer, eller alle mulige andre, som på en eller anden måde har en stemme i samfundet på samme måde, så ville der være et ramaskrig. Men åndeligt orienterede mennesker, de har ingen magt, og de trækker sig også meget fra magtrummet selv, så derfor så er de ligegyldige i den sammenhæng. Men det vil ikke vedblive, hvis vi får skabt sådan et fundament, men det handler ikke bare om at få indflydelse, det handler om at kultivere en helt ny kultur. Ja.